og Roskilde Tower, Oscar Yankee Bravo Lima Zulu. Oscar Yankee Bravo Lima Zulu. Jeg holder på tankeanlægget med information Romeo og anmoder om taxi til Banebro. Oscar Lima Zulu, Romeo, korrekt, KNO 1016, taxi via Alfa Bravo til opvarmning bane 29, krydsbane 03. Taxi til opvarmning bane 29 via Alfa Bravo, kryds 21, og Oscar Lima Zulu, KNH, det er 1016. Korrekt. Og så må vi rulle. Oscar Delta Romeo, contact approach 125, 5 to 5. Og så skal det passe på, at jeg kan smadre min ene vingehoved. Må ikke, vi lige kan lave en 180'er her. Og her laver vi et bremsetjek. Yes, der bremser. Og her drejer vi til højre. Drejer vi som vi er til højre. Kuglen svinger til venstre. Kursskiven stiger. Mener at kunstig horisont er stabil. Og kompasset er fuldt med. Nu bliver det varmt. Oscar Yankee Foxtrot. Og vi har tjekket bremser, og vi har tjekket instrumenter for drejetjek. Parkeringsbremsen på. Benzinvælge fuldeste tank. You're number 2, number 1 is the earlier mentioned Robinson 44, he's on at left base for runway 29. Looking out for traffic. Og vi skal lige tjekke motoren, at den kører som den skal, så lige på bremsen og 2000 omdrejninger. Oscar Hotel Golf, runway 29, clear touch and go. Og vi tjekker magneterne. I højre magneter falder lidt der, stiger lidt der, og falder lidt der, og stiger lidt der. Det er fint. Og for forrammen, den falder lidt der, og stiger lidt der. Og så skal vi tjekke, vi har lader på, vi har strøm på parameteret, og vi har sug på vakuummåleren. Og motoren lever i tomgang. Alle instrumenter stadigvæk i grønt. Jamen, det vi skal nu, det er, jeg skal lave en runde alene. Det er det, man kalder solo. Så derfor tager jeg min smarte kaptajn solbriller på. Og i den her runde, der forventer vi et venstre drej. Fra tårnet, det får jeg ved lige om lidt. Et venstre drej, hvor vi flyver ind om Gadstrup, og vi skal ind om Snoldlav, og så flyver vi rundt og går på base til 29. Og lander igen på 29 om på den anden side. Hvis jeg får motorproblemer på banen, så bremser jeg flyet op og tager gassen af, bremser op og drejer fra. Hvis det er, at jeg får motorproblemer under 500 fod, så peger jeg næsen nedad, holder min glidefart og fuld flaps og lander lige fremme. Hvis jeg får motorproblemer over de 500 fod, så følger jeg min standardprocedure, som jeg har på mine nødtjeklister inde i kryderen. Så er vi klar til afgang. Roskilde Tower, Oscar Lima Zulu på 29 opvarmning, klar til afgang. Oscar Lima Zulu, efter afgang, så bliver det venstre runder til banen 29, 1500 fod eller derunder. Du skal rapportere finale hver gang. Og venstre runder til 29. Det bliver bare en enkelt tur. Det er den første solo. Så vi lander på 29 igen. Oscar Lima Zulu. Oscar Lima Zulu, det er forstået. Du er i runden sammen med en Robinson 44 og en Piper 28. Du
Du må taxi til venteposition bane 29. Taxa til venteposition 21, Oscar Lima Zulu. Oscar Hotel Golf, bane 29, touch and go tilladt. 29, touch and go tilladt, Oscar Hotel Golf. Og mens vi triller herover, så kan vi jo lige tænde vores transponder på Mode Charlie. Oscar Hotel Golf, Sæt noget lys på. Prøv godkendt til bane 29, tak, Oscar Hotel Golf. Og så mangler vi bare lige og Oscar Lima Zulu. Vi skal lige have redningshelikopteren afsted om et øjeblik, så det kan godt være, at du lige får lov til at vente på jorden, indtil han er kommet i luften. Ingen problemer, Oscar Lima Zulu. Tak. Vi får lidt lov at vente et øjeblik her, tror jeg. Det skal lige have en redningshelikopter forbi. Så kan vi jo lige tjekke, fordi jeg skal jo lige se. Det er på banen her, den er på 294 grader. Og vi har stillet den her allerede på 204. Oscar Yankee Foxtrot, the helicopter, you're behind the sun along final for... 294, så det sidste vi mangler på banen. Så er take-off, line-up checklisten færdig. Oscar Lima Zulu, taxi ind på bane 29 og vent. Taxi ind på bane 29 og vent, Oscar Lima Zulu. Oscar Lima Zulu, I er 3 i runden. Du skal følge efter den nu startende Piper 28. Bane 29, det er tilladt at starte. Bane 29 til at starte og følger den forangående Piper Oscar Lima Zulu. Og vi bremser lige op. Oscar Tower Rescue 510, start boarding has been sent from the hangar. Horizon 01016. Rescue 510, start up taxi, mil helipad approved, John H. 1016. 94, 6 og BOB vi kører. confirm. flap check. Og drej til vind. Og der har vi Gadstrup lige foran os, den skal vi lige hen til og dreje til venstre. Runway and wait for takeoff clearance. Og 1150 fod, vi flader ud og finder Oscar Yankee Foxtrot, report before turning base. Og trim. Report before turning base, Oscar Yankee Foxtrot. Oscar Lima Zulu, du skal være opmærksom på, at foranflyvende Piper flyver på en lidt lang medvind, så du skal bare blive ved med at følge efter. Jeg følger efter Oscar Lima Zulu. Og vi gør klar til indflyvning.
og se, om han får hele med sig, inden jeg kommer ned. Oscar Hotel Golf, look out for helicopter crossing control zone. He's passing through extended center line runway 29 at this time, leaving towards Ringsted. Copy that, helicopter Oscar Hotel Golf, turning left-hand downwind from runway 29, request power off. On left-hand downwind, a beam, threshold 2. Nu blæser det lidt. Oscar Hotel Golf, order standby short for that. Oscar Yankee Foxtrot, Alpha and Foxtrot for parking. Alpha Foxtrot for parking, Oscar Yankee Foxtrot for long. Oscar Lima Zulu, runway bane 29, det tillader at lande, 290 grader, 14 knop. Bane 29 til at lande, Oscar Lima Zulu. Oscar Hotel Golf, power off approved. Power off approved, runway 29, beam, threshold 29, Oscar Hotel Golf. Og vi har redningshelikopteren i sigte. Tak for det. Oscar Golf Whisky, er I klar til øjeblikkelig afgang? Vi er klar til øjeblikkelig afgang, Oscar Golf Whisky. Oscar Golf Whisky, taxi ind på 29 vent. Ikke den bedste landing, jeg har lavet nogensinde, men det går nok. Oscar Lima Zulu skal til højre Alpha og Foxtrot til parkering. Til højre vi Alpha Foxtrot, Oscar Lima Zulu. Oscar Hotel Golf, Piper 28 departing, turning left out for the circuit to join it together with you. Copy that, we are on a very short final for runway 29 and descending rapidly, Oscar Hotel Golf. Oscar Golf Whisky, til at starte 29, du skal starte øjeblikkeligt. Starter 29, Oscar Golf Whisky. Og Oscar Golf Share, if possible. så er vi nede igen. Fantastisk, det var min første solo. Og vi slukker lige for Oscar skrammel. Hotel Golf, runway 29, clear touch and go. Det var okay. Det gik godt. Udmærket landing. Ikke det bedste, men det udmærket. Og det kan jeg godt være stolt af, det her. Så skal vi lige over og parkere. Og så er jeg færdig for i dag. Sådan der. Så skal vi have lukket ned. Ja. Parkeringsbremsen sæt.